Danke, wie verliert den Ball og den Ball. Så for at angribe det, så skal jeg først nå dertil, hvor ledbåndene når sin græns. Okay? Men, der findes en masse muskler rundt omkring. Hvis han spænder dem, og det vil han gøre for at beskytte ledet, så er det meget svært. Okay? Så antingen gør jeg noget det forsværer ham eller noget. Men hvis jeg ikke har den mulighed, hvis han skal bare ned, så er det noget, der bruger korrekt udført energi. Genom tekniken. Ikke genom hænder og nej, det er min egen bevægelse. Så i nummer 5, så kommer jeg herfra. Så kommer jeg der. Se. Ikke her. Jeg er stadig min kilde, der hvor jeg er kulturelt stærkere. Der. Okay? Derfra, han er allerede brugt. Hvor jeg kan påvirke ham. Derfra, så roterer jeg min center. Jeg gør det ikke. Jeg roterer min center, sådan her. Der er ikke min center. Okay? Så jeg bruger det her ben til at accelerere rotationen af min center. Bare. Så når jeg gør det nu, så angriber jeg kanten af hånden. Det var jo hånden kommer til. Jeg roterer min hånd. Ikke min. Så til at han er under kontrol med det samme. Okay? Cool, cool, guys. For nummer 5, her fra. 1, 2. Thank you.